man bliver aldrig for gammel til at gå til karate. Bliver man nogensinde for gammel til at begynde? Kan man godt, hvis man står her og er blevet par 70 og tænker, jeg har aldrig rigtig fået taget fat på den der karate-karriere. Kan man så godt sige, nu er det nu? Altså, vores eneste medlem var faktisk 72 år, men er så større end de fysiske årsager. Men er man i 40-60'erne, kan vi sammen starte, det er ikke noget forhindring. Fantastisk, og vi følger jer hele dagen igennem, og man kan altså selv være med til at dyrke karate også. Men nu er det sådan, så at gymnastikpigerne er ved at være klar, så vi skal have dem på banen. Tusind tak skal du have, Henrik. Og så har vi den første deltager, der melder sig herop til at køre noget cykelring. Goddag her. Velkommen. Er det sådan, ser også, ja? Og nu er der et blandet flok af børn og voksne, der vil jeg lave Hayan Nidan. Det er helt sikkert, ikke? Det er det, hvor man ser forskel. Det er det hele bare blæst. Ja, det er også sådan, der kommer, når man har ydet sig, ikke? Det er man har overskud til også.
Ja! Ja! Det er fire af fem sort bælter, der laver Nijo Shiho. Og det er jo sådan, at vi løbende